Så er jeg kommet ud, og I kan se, jeg har fået mit Mystic Team sæt på. Og det bliver rigtig, rigtig fedt, fordi vi skal jo ud og fange Pokémon'er. Og selvom vi kan battle og få nogle legendariske Pokémon'er, som det egentlig er. Titlen er i min fjerde sæson af Pokémon Go. Og ellers så synes jeg bare, at vi skulle tage at dykke ned i og se, hvad det bringer i dag for mig. Ja, så I kan se, så er jeg her. Der kameraet er lidt beskidt heroppe. Så, det er det da. Jeg skal lige... Så, det var bedre. Så er jeg her. Og jeg ved ikke, hvad vi skal gå efter. Der er lidt af en piggypack her. Og jeg synes ikke, jeg skal starte ud med det gode her. Så får vi lige trænet lidt op her, hvad der skal... Nå, okay. Den gik fra mig. Så jeg skal også have en... det kan være altid starte ud og få. Så der her. Og jeg sidder faktisk ikke. Der er en cutiefly. Og... Ellers så ved jeg ikke helt præcis, hvor vi skal gå hen af. Der er også Koldinghus, nu husker jeg det rigtigt. Og vi skal lige se. Der er også en koffing. Det er jo ikke så tit, der er koffinger. Jeg tror, der er også noget med event eller fest med de gamle Pokémon'er, som jeg synes er fedt. Vi har lige noget med at køre nu med Pikachu og Koffing og... Weedle og Caterpie og alle dem der. Der er alle de gamle Pokémon'er. Det var. Og det synes jeg er fedt. Der er noget her. Det tror jeg ikke jeg kan klare. Det tror jeg ikke jeg kan klare. Jeg skal prøve. Jeg tror bare de kommer efter mig så. Skal jeg prøve? Det ser ud til at jeg godt kan. Så lad os prøve mig imod. Hvem er det imod? Ja, det så jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg klarer den. Fordi at... han er høj. Rigtig, rigtig høj. Det kunne hellere tro at sætte, hvis jeg skulle klare den. Så. Ja, skal I lige skifte, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg er bedst. Dig? Ja, det var bedre. Det var meget bedre. Men jeg skal kende min programme her, så at der sker en rigtig ordentlig virkning. Sådan. Ikke så meget. Vi fortsætter. Mormor tager... vi ser, om vi klarer den. Det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Den skifter lige, kan vi ikke det? Nej, kom så. Den fryser. Nå. Ja, det er ikke så godt det her. Jeg kan ikke skifte til et lidt skift. Jeg ved ikke. Jeg tror simpelthen fordi, at jeg... Ej, okay. Det går lidt for hurtigt. Det lyder mærkeligt, når den står og danser sådan. Så. Nå. Vi gør det igen. Vi tager den. Nej, det var ikke lige det. Vi starter bare. Så lad os begynde. Okay, jeg har en stor chance her. For at være helt ærlig. Jeg bare lige blive lidt sidste her. Det må vi se. Det kan godt være heldigt. Jeg tror nej. Det var... Det er ikke så godt. Og så røg du længere ned. Vi fortsætter. Wind Trainer Toby. Nå. Lad os se. Ja, jeg har ingen chance.
Ingen chance. Og måske. Godt. Godt. Jeg ved ikke, jeg kan ikke helt huske, om man skal lave sin Pokémon op. Jo, det skal man. Så gør vi lige sådan her. Jamen, der er sket noget siden sidst, jeg spillede Pokémon Go. Vi prøver lige igen. Og nu burde det være ret nemt med. Jeg ved ikke, om det er rigtig, at jeg har en her, han sagde til to søde. Vi sætter OKE, synes jeg. OKE. Hvorfor er det, at Harden ikke tror alt så meget, og synes ikke, at han går op sådan. Sådan færdig. Næste. Det bliver nemt. Is og ild. Ja, så tror jeg faktisk, det er is, der er simpelthen klar mod bedst mod, ja, det er det også. Og jeg tror, jeg vinder den her omgang. Så det er jo fedt. Så klarer vi det. Kører mig lige op her igen. Og så kan vi putte mig på, eller bare generelt en stærk Pokémon. Skal vi tage. Ja, vi tager den. Sådan. Så ved de, at Mantis har taget det sted, og kan vide om. Bouncy, dem skal han da en del af det her, fordi jeg har ikke så mange Bouncy fra i går af. Der fik jeg en Bouncy, var det i går, ja. Hvor jeg troede, og jeg havde den måske. Og vi skal også have nogle par stykker af dem, tror jeg. Vi skal have en Dewebo, som er rigtig høj. Så. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal. Der er noget herovre. Over i Koldinghus. Jeg ved ikke, om der er noget herovre, som faktisk kæmper. Det er en level 3. Ja, det er en level 3. Klæder lige mit hårbund. Pokémon, så vi kan godt prøve. For at få nogle experience points, og så tager vi lige dem her imens. Yes, så har vi lavet en af opgaverne her. Så. Skal vi se. Vi kan lige se. Sådan. Fang. Men så skal vi da fange. Vi tager lige Weedle her. Så en af opgaverne her. Hupsi. Så. Så. Yes. Og vi skal også fange en anden. The Burmay. Det bliver nice. Ja, så ikke jeg får faktisk første hook. Jeg ved ikke, hvad vej vi skal gå for at komme op på slotset. Eller slotset, nu siger jeg det ikke, ligesom en gammel video. Jamen, der er Koldinghus. Jeg tror, at jeg springer videre over til, når vi kommer op til der. Jeg håber, jeg lige når det. Så vi ses, når vi kommer op på den her. Hvis jeg når bekendt det. Det er også det, tror jeg. Så vi ses. Jamen, så er jeg her, og I kan se, der er en Team Rocket. Det er ikke så godt. Så jeg tror, vi skal. Ja. Turn on. Tag den. Done. Så det kommer til at tage et stykke tid, det her. Så begynder vi her. Klar. Jeg ved ikke, om jeg kan klare det, men. Jeg tror godt, jeg kan. Det er en rocket. Så, kom så. Kan jeg godt. Kom så. Ej, nej.
Jeg ved ikke, om man kan, men jeg har vist prøvet i mine andre kampe, hvor jeg faktisk godt kan. Men jeg er ikke helt sikker. Så nu må vi se, om jeg lige kan klare den. Ej, det er helt godt, det er helt godt, det er helt godt. Det er helt godt, det her. Hvad var det, jeg skulle bruge? Hvad var det betyder? Åh! Det gør sådan, at det var det, jeg skulle i en af mine missioner. Åh, hvad sker der? Kom så. Nej, det her klarer jeg ikke. Det. De falder som fluer. De falder som fluer. Så. Så. Ej. Det er ikke så godt, det her. Godt det her. Det er ikke så godt det her. Jeg tror jeg godt kunne klare den. Ej. Ej, jeg klarer den ikke. Ej. Jeg er helt ondt i fingrene. Ej, det klarer jeg ikke. Ej, de der Team Rocket, det gør det en lidt sværere. Ej, mister jeg så alle? Oh my god. Ej. Det er ikke så godt. Og en af missionerne skal jeg tage et snapshot af en vild Pokémon. Ja, det er jo lige det. Jeg tror, jeg vil tage et billede af den her. Det er lige her billede af dig. Duk. Yes, sådan. Og så, yes, så kan vi lige gå tilbage, og vi snupper dig. Sådan. Så. Og ja, vi skal også fange 20 Pokémoner. Og jeg skal finde, det var noget med ground. Tror du ground? Jeg skulle også fange noget med ground Pokémoner. Så. Ja. Var det ikke det? Jeg tager lige den der og se hvad jeg får. Og Courtney. Så. Jamen, jeg tror, jeg er på vej hjem, og så skal jeg have noget aftensmad, for klokken er ved at være 18.00. Og ja. Yeah. Oh, ground. Er du ikke ground? Er du poison? Oh, det skal jeg faktisk også bruge, hvis jeg skal udvikle min, hvad hedder den? Min slowpoke selv. Så det er faktisk helt perfekt. Jeg skal have fat i dig. Om det er poison eller det andet der. Åh, oh, du er godt nok stedig, hva'? Kom så. Sådan. Sådan, ja. Godt, ny rekord. Hvad skal vi vælge?
Jeg kan ikke huske om Audino er en ground. Nej, det er, er det ikke metal? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke huske det. Vi går lige tilbage, fordi jeg kan ikke huske om du er. Nej, det er 6. Det var faktisk ikke dig, jeg skulle trykke på. Sådan. De har en vandpokémon. Jeg tror også, der er noget, vi skal tage fat i der. Og du er høj. Du er rigtig høj. Tror lige, her, når de drejer sådan. Det gik. Sådan. Godt. Kigger lige event. Hvad er det? Evolve. Cutiefly. Og så skal jeg klikke tune, tror jeg. Der er også en Horsey. Horsey. Nice, nice. Alle de gamle, tidligere Pokémoner. Ej, det var et dårligt kast. Sådan. Og vi skal have krotten i, og vi skal have udviklet, hvad hedder den nu, Cutiefly. Og så er vi rundt den. Perfect 2 Shadow Pokémon. Jeg ved ikke, om jeg kan. Jeg ved ikke. Du er en Dark-type. Det er Dark-type, det betyder. Jeg skal lige se, om vi kan prøve lige at finde Cutiefly. Der er 2 Cutiefly'er. Jeg har ikke nok candy til det, men kan vi gøre noget? Det var ikke lige det. Kan vi gøre noget lidt dramatisk, om det hovedet er nogen grund? Det har jeg så ikke, tror jeg ikke. Ej, det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg har ikke det der, det skal jeg gøre på en helt anden måde. Vi skal lave nogle motioner her. Og tage et billede af forskellige grundtyper Pokémon. Ej, det skulle jeg have gjort. Vilde grundtyper Pokémoner. Ja, altså, det må vi se, om jeg kan gøre. Okay, jeg skulle tage et billede af en grund Pokémon. Det gør jeg så nu. Man kan vide, om jeg kan tage den samme. Ja, det kan jeg. Det kan jeg. Upsi. Nej, det så lidt sjovt ud. Det er lidt snyd, men man må tage den samme billede. Men det gør det lidt hurtigere. Så. Sidste. Boom. Så. Forkert. Sådan. Går vi tilbage. Upsi. Du er lige blevet en celebrity hos Wicked Mantis. Så. Der tror jeg vel blev lige en. Jeg skal sige, det er lidt snyd, at man kan gøre det her. Jump Love. Jeg tror ikke, jeg har den. Jeg skal et andet sted, hvis jeg skal skrue for et splinter ny Pokémon. Nej. Den har jeg ikke. Det var ellers et godt kast. Et godt kast. Hvorfor kunne du flytte dig? Eller en hver. Yes. Jeg tror det er en. Nej, okay. Ja, jeg har haft den, okay. My bad. Jeg har haft den. Jeg kunne bare ikke huske det. New Search Reef. Græs Pokémon. Det er sgu da nemt. Nej, det var en bug type. Pyt med det. Den tager vi også. Den tager vi også. Så. Skal jeg lige kigge her. Hvordan jeg går. Så. Græs. Det bliver sgu da lidt svært at lige finde græs her. Jeg havde dem før.
Ja. Er det bug type? Jeg ved ikke, om det er græs. Nej, det er også bug type. Ja, det tæller ikke. Det tæller ikke. Jeg kan gøre mig stor. Hej med jer. Sådan. Og jeg tror, jeg faktisk går herover. Har det en bug type? Jeg fandt en bug type og en græs type, så det gør vi lige. Det var 1, 2, 3, 4. Så går vi tilbage, og vi snupper den. Åh, det var dårligt. Sådan. Yes. Og så skal vi bare hjem af, fordi jeg tror, jeg slutter af her. Vi fik lavet nogle opgaver, og det var det vigtigste. Yes. Og snakke med vilde flyvende pokémoner. Ja. Så tage den her, lige for sjov skyld. For at gøre videoen lidt interessant. Det skal nok blive nemt. Tror jeg. Battle. Ja, det siger jeg bare. Så, grunt. Jeg tror jeg godt. Jeg ved det ikke. Der står, at jeg så godt kunne purify en Pokémon. Så det bliver ingen problem med den her. Tror jeg ikke. Så. Jeg får et fordel hver gang. Åh nej, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Ej. Så skal jeg lige finde, der, tror jeg. Ja, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Det var ikke så godt, det her. Ej, jeg tror, jeg lader være. Jeg tror, jeg lader helt være. Okay, det skulle jeg ikke have lade være, hvad? Så. Så. Nu står vi begge to med en enkelt Pokémon. Så, lad os se. Åh, jeg ved ikke, om jeg klarer den. Det er igen 50-50. Så. Kom så. Jeg klarer den. Jeg klarer den. Det var fedt. Nice. Så, jeg vandt. Woo! Yeah. Så, jeg fik sådan en sten. Og dem skal også samle nogle par stykker af, kan jeg se. Og jeg fik en mysterie. Oha. Ja. Team Rock. Det var også. Jeg skal også redde en, ja. Okay. Men det bliver nok nemt, så. Yes. Skal vi purify den? Fordi det var en af missionerne, vi også skulle lave. Så. Så er det ordnet. Godt. Og der er ikke en mere nice. Men vi kan godt tage alle de her og bevise, at vi har været her. Hvad var det? En eller anden flue egentlig, jeg skulle også gøre med. Jeg skal se. Var der ikke noget, jeg skulle her? Jo, der. Og hvad står der her? Exchange a gift with Matteo and the end of a route. Hvad skal det betyde, Matteo? Den ser ikke særlig nem ud. Der skulle jeg fange en hvil med vejrkondition. Og så fik ordnet det. Og jeg ved ikke, hvor den er. Den er der. Så jeg ser, hvad jeg får. Matchoke. Skal vi lige højere op her. Så. Fik jeg bare den igen, hva'?
Sådan. Godt. Kom så. Yes. Fik den. Fang en Pokémon. Var det også en af missionerne? Jamen, jamen. Gå 10 km, men så er jeg gået de 10 km. Åh. Oh. Godt her. Jeg ved ikke, om vi skal have flere af dem. Jo, vi skal faktisk have rigtig mange Weedle eller Poison for at udvikle min Slow Poke til Slow Bro, tror jeg der er. Hallo her, tror jeg der er versionen. Og nu har, tror jeg, han hedder Willow, han er noget at sige igen. Så, åh. Jeg er sikker, hvad jeg får. Nice. 1000. Sådan. Ja, ja. Det er sgu da fedt. Ja, så bedre 20. Ja. Ja, så er jeg. Nå, okay. Kanto. Self Co. Åh, oh, nej. Dem igen. Åh, oh, ja. Så. Åh, oh, nej. Fang han. Defeat to Grogron. Åh, oh, nej. Det er en af de. Åh, oh, vent lige. Jeg skal lige se. Var der en opgave her, som jeg skulle. Eller var det her? Der. Godt. Nu skal jeg tage et billede af en grundtype Pokémon igen. Og Cutiefly. Åh, oh, den er fuld. Vi fjerner bare flest af dem her. Ja. Sådan. Godt. Og evolve 5 Pokémoner. Flying type. Oh, er det jo Cutiefly, der er en flying type? Jo, er du ikke det? Du flyver da. Nej, du betragtes ikke som en flyvetype Pokémon. Men ja, det kan godt blive lidt svært så. For nu er jeg hjemme. Og jeg ved ikke, om jeg slutter af her, det tror jeg, for jeg har simpelthen ikke noget, jeg har mere at i den her video. Så, yes. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew, til vi ses igen. Hej hej.